færdes på dette sted, eller måske her, eller der. Der løb Tage for Odin rundt sin tid i 80'erne i stor smerte. Det var en kamp mellem KH og Odin. Ken Andersen, stor stærk angrebsspiller for KH, slipper fri. Banker klatten ind mod i Tage, der kommer brast ud på fynsk. Og får den lige på knæet, for helvede, det gjorde ondt. Og så løb han om bag målet, og det så sådan her ud. Så løb Tage rundt sådan her. For helvede, det gør ondt. Au for helvede. Au for helvede. Au for helvede. Og så kommer Claus Møller. Han kommer gående hen. Det var salige Claus Møller, legendariske Claus Møller. Kommer hen, så siger han til Tage. Gør det ondt? Hvorefter Tage, han bare går amok. Jeg kan kraftedeme godt fortælle dig, det gør ondt. Det gør hamrende ondt.